du noget fornuftigt. Prøv at høre, køb nogle pigsko og rejs til Grønland og dans flamingo på fjeset af en lille babysal. Det kan du vel finde ud af. Dolf, prøv en gang at fortælle mig, hvad er det, du skal vise os her i dag? Dolf har bygget en dræberrobot. Okay. Det er den der, Wulff. Men se engang, den der, det er en dræberrobot. Ja, sir. Det ligner umiddelbart en nuttet lille vorse. Jamen, det er det ikke. Det er en hensynsløs kilder i forklædning, Wulff. Og faktisk, så har jeg også givet den et kælenavn. Mogens Kammerer. Og det er faktisk opkaldt efter Danmarks mest populære legemorder. Og blandt venner er den kaldet Mugi. Kan I så forstå det? Den hedder Mugi. Okay. Sådan. Og den her dræberrobot, der bliver kaldt Mugi, hvordan virker den? Jamen, den virker ved fysisk råstyrke. Det er Dolf selv, der lader den op. Dolf er energien. Dolf, må jeg lige spørge om ting. Hvad er dens funktion? Hvad skal den gøre? Wulff, når den er tændt, så slår den dig ihjel. Meget hurtigt og effektivt. Det er sådan, den virker. Okay, og når den er tændt... Det er enhver robots lille drengedrøm, Wulff. Okay, godt. Og hvordan tænder du den? Kører den på batterier, på benzin? Den kører på fysisk råstyrke. Dolf sørger selv for det. Demonstrerer. Du starter nu dræberrobotten. Gør klar til Mugi ender dine dage, asshole. Sådan. Nu skabes energi. Stille og roligt. Sådan, Mugi. Jamen, jeg venter. Langsomt, men sikkert går energiaggregatet i gang. Dolf løber afsted. Sådan, nu bliver det spændende. Wulff, stil dig i bedre position. Mugi kan ikke se dig, når du gemmer dig. Fange, Wulff. Stil dig, så han bedre kan se dig. Dolf, Kom nu, Mugi. Slå ham ihjel. Dolf må forøge energien. Ja, sådan. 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 Sabotage. Væk. Undskyld. Til med lidenhedsstraf. Mugi, hvad er det for noget? Høj med dig. Jeg er ked af det, Mugi. Men du må aflives væk med dig. Sådan. Adolf. Sådan. Død ved kølle. Dolf, det er ikke for at afbryde noget som helst eller skabe dårlig stemning, men mit klare indtryk var, at Mugi skulle slå mig ihjel. Det kan man diskutere i lang tid. Men faktum er, den henrettede dig, Wulff. Det ved alle. Du er død. Det er selv læst i Ekstrabladet. Mugi kvalte Wulff. Jeg synes ikke selv, jeg er død. Du er død, Wulff. Henrettet. Giv en stor hånd til Dolf.